Hej og velkommen. Så er jeg kommet tilbage fra arbejde igen, og jeg har fået igen en pakke. Det her kan enten være Rainbow 1 eller Rainbow 3 eller Smallville. Ja, lad os åbne den. Nå. Rainbow 3. Yes, så fik jeg 3'eren. Og det er nok det mest jeg har hørt, at det, jeg har set den før. Måske det dårligste i serien. Ej, ikke så godt på sig her. Jeg kan se det. Nå. Ja, ikke så meget. Det er jo ikke DVD'en, der er skadet. Og bagpå. Du skal se det. Fed cover. Det var derfor, jeg købte den. Og den kan ses på min region. Og der er vist ikke dansk undertekst og sådan ting. Men det gør jeg heller ikke så meget. Det tror jeg ikke. Og jeg ved det faktisk, jeg har ikke tjekket, om der er det. Det kan jo være, at der er den 206. Det er, hvis jeg har set Rambo, så er det jo en veteran, en krigerveteran, der har været i krig i Vietnam. Og så så kommer han så hjem. Så nu fortæller jeg lidt inderen, at han kom hjem i en lille by, og han går, og han går, og han går. Og så bliver han samlet op af en politimand, og sådan nogle ting. Og så sker der hændelser, og der sker alt muligt sindssygt. Og så han lider af noget skizofreni, tror jeg nok, det var noget, jeg læste eller sådan noget. Så. Og som I kan se her. Så disken er til Ultra HD og Blu-ray er det samme. Og så er det samme cover som som er ude på den her cover. Og ja, der er ikke så meget at sige. Og nu venter jeg så med to pakker mere. Det kan næsten være enten være Rambo 1 eller Smallville. Sæson 10 på Blu-ray. Og hvorfor jeg siger det nu, altså, ja, hvorfor ikke allerede sige det, så har I noget at glæde jer til. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video, og jeg håber, I vil kunne lide den også. Tryk på like-knappen, så jeg kan se, I kan lide den. Så vi ses alle sammen. Hej hej.